Efter den gode præstation mod AGF i sidste weekend, nu skal vi så møde Skive her på hjemmebane i sæsonens første kamp. Det bliver selvfølgelig en helt anden kamp, men hvordan regner du med, at kampen kommer til at forløbe? Det er svært at sige, men i hvert fald så skal vi møde et Skivehold, jo, som lidt ligesom os selv har haft en fantastisk sæson. Og også fik en rigtig god åbning på sæsonen i første division, kommer bagud til Aabel Køge og spiller sig meget fortjent tilbage i kampen og får fortjent også udlignet. Så det er jo to hold, som har reddet på en bølge i lang tid og godt ved, hvad de kan og hvad de vil. To hold, der er godt organiseret. Så jeg tror, det bliver lidt en taktisk affære med to hold, som måske kommer til at se hinanden lidt andet i starten af kampen. Men jeg håber, at kampen den kommer til at åbne sig op, og vi kommer til at se noget positivt fodbold. Det er to hold, som begge to godt kan spille fodbold, så jeg glæder mig til kampen. Og som du selv siger, så er det to hold, som har gjort det rigtig godt i den seneste sæson. Tror du alligevel, at det er Roskilde, som står med den her favoritværdighed, og vil komme til at dominere spillet på banen? Det er svært at sige, men selvfølgelig kvæg vores hjemmebane, som vi jo også har nogle flotte statistikker på, så er vi selvfølgelig altid lidt favoritter, når man er på hjemmebane, og mange synes jo også, det var et kanonresultat i AGF, men jeg synes, det er meget tæt på at være en 50-50 kamp, fordi Skive har jo haft en fantastisk periode også. Men altså, det kan godt være, at Skive måske er lidt mere henholdende på udebane, end det er på hjemmebane, det får vi at se, men vi forbereder os både på, at de står højt og lavt, så vi må se, hvad kampen giver på. Og vi arbejdede rigtig meget med omstillinger og havde rigtig mange omstillinger her i kampen mod AGF. Er der noget, vi har arbejdet på sådan op mod kampen mod Skive? Nej, altså vi arbejder sådan set på det hele tiden, synes jeg. Man kan sige, at vi havde mange omstillinger mod AGF, men det havde vi også sidste sæson mod mange af holdene, hvor vi dominerede kampene. Så vi har hele tiden arbejdet med vores omstillinger, men det er klart, at de blev lidt mere tydelige, fordi AGF stod så højt. Det tror jeg ikke, at Jakob vælger at gøre med sit Skivemandskab, men det må vi jo se. Og du regner med, at vi kan hive 3 point mod Skive? Det håber jeg meget. Som en kristen, det kan ikke slå os ihjel, behøver ingen.